starter med at synge en salme, Når æbletræets hvide gren, med tekst af Lisbeth Smedegaard Andersen og melodi af Erling Lindgren. Thank you.
siger Gud, se, jeg gør alting nyt. Nu beder jeg dig, lad frygten afbryde sit løb. Sorg afbryde sit løb. Længslen afbryde sit løb. Alting ender godt. Vor far, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget og magten og æren i evigheden. Amen. Og så slutter vi med at synge. Dagen er så fuld af en morgen med tekst og musik.